Hvorfor optager du ikke? Du optager. Yes. Jeg har fået de her to tekster, sura 3 og sura 2, og de omhandler begge to pilgrimsfærden. Sura 3 omhandler mest hvorfor man gør det her pilgrimsfærd, og den anden den omhandler hvad det indebærer. Grunden til at man gør det her, som er beskrevet i sura 3, det er fordi at først og fremmest er Abraham der gør det. Abraham var en stor profet for islam. Han var en anerkendt profet. Han var den første muslim, siges det. Derfor også den første monoteist. Og han nævnes her i sura 3, at det første hus, der blev sat for menneskene, var det i Mekka til velsignelse og retledning for alverden. Og det betyder, at det er den her Kaaba, som er bygget, der ligger i den store moské i Mekka. Og den har Abraham bygget med sin søn Ismail. Man kan så sige, at det her det er jo lidt en myte, og det er jo også det, som ligger baggrund for det her ritual, som pilgrimsfærden er. Pilgrimsfærden er et ritual, et af de 5 søjler, som er nogle rituelle handlinger, man skal udføre for at være en god muslim. Og de 5 søjler, det er bekendelse, bøn, almisse, pilgrimsfærd og faste. Og det her har så fokus på pilgrimsfærden. Sura 2, den handler om hvad man skal gøre. Den finder stadig forskellige måneder, den her valgfart, på nogle bestemte måder, og der kan man jo så komme ind på den islamske kalender. Det er der står, hvornår man skal gøre det. Det er meget vigtigt, at man er gudsøgende på den her pilgrimsfærd, fordi det var Abraham også. Den her valgfart, den er et stort ritual, hvilket man kan se i og med, at man skal have en masse rekvisitter med, som noget bestemt tøj, man skal have noget bestemt mad med sig, og et ritual, det gør man for at komme lidt tættere på Gud, kan man sige, og derfor synes jeg også, man kan kalde det her lidt for et overgangsritual, i og med, at man prøver at gå fra et stadium videre til et andet. Der kan man komme ind på i overgangsritual, der er en udskillelsesfase, en liminalfase og inkubationsfasen, hvor i det her tilfælde kan udskillelsesfasen være selve turen, man har ned til Mekka inden pilgrimsrejsen. Liminalfasen er så selve rejsen dernede, hvor man er gudsøgende, og inkubationsfasen er så det nye stadie, man kommer ind i og med, at man går efter at komme fra en måske uvidende muslim til en mere vidende muslim. Man er jo på de her fredelige steder også, og igen, det ligger baggrund for en myte, der har været, som lægger grundlag for, at det er derfor, man gør det. Så kan man se, at der også står i sura 2 om Gud, og der kan man komme lidt ind på, hvem Gud er. Gud, han er jo et og alt, og Gud er den mand, der sørger for, Gud er den, der sørger for, om man kommer i paradis eller ej. Og det står selvfølgelig også i sura 2 nederst, hvor der står, at Gud han vil gøre regnskabet op til sidst, hvilket også er en grund til, at man tager på pilgrimsfærd, fordi man godt vil vise Gud, at man gerne vil gøre noget for at komme i paradis. Og der kan man så se, at det med regnskab, der kan man komme ind på højre og venstre side. På dommedagen, der vil man blive målt på sin højre og venstre side som muslim, hvor den højre, det er alt det gode, og den venstre, det er den dårlige eller onde side. Så jo bedre din højre side er, jo større chance for, at du kommer ind i en af de gode paradiser, og der er 7 af dem, så der er masser af tid. Under selve pilgrimsrejsen er der jo også nogle ritualer, man skal ud i. Det er noget, der ligger baggrund for en myte. En af dem er for eksempel, at man skal drikke af vand fra en bestemt kilde, og det skal man, fordi Ismails mor ikke kunne finde vand, så hun løb mellem 2 bjerge
En anden er, at man skal løbe 7 gange rundt om den her kabe, der ligger inde i moskeen. Og igen kan man se, at myten ligger grunden for ritualet, man gør. Og det gør man jo også for at komme lidt tættere på Gud og bede om tilgivelse, hvilket også er en indre handling. Og den ydre handling er jo så alt det, man gør på pilgrimsrejsen, som er for eksempel drikke vand, ligesom Ismails mor gjorde.